Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg er tilbage. Jeg kan ikke huske, når jeg sidst er gået så lang tid uden at filme en video, fordi at det seneste år har jeg jo sådan lagt en video hver anden dag, pretty much. Det er lang tid for mig. Der er en forklaring på det hele, og det er selvfølgelig fordi, som de fleste af jer godt ved, så jeg startede på studiet. Mit studie er sådan, at vi har et ferie gangen, alt efter hvor mange er sådan EC... Jeg glemmer at række at finde på de der point, man får. Og det første fag, vi havde, det var kun 5 af de point, det vil sige, det var kun 3 uger. Og efter hver fag afslutter vi så fag med en eksamen. Så hele sidste uge skrev jeg altså eksamen, så det var ligesom det, jeg lige valgte at prioritere. Fordi at, jeg har sagt det før, men nu studerer jeg jo, og skole kommer først, når jeg går i skole. Så derfor har der ikke lige været en video i næsten 2 uger. Faktisk er det virkelig lang tid. Klokken er 12 eller sådan noget. Og jeg er lige kommet hjem fra skole i dag, vi startede. Et nyt fag, det er afsluttet med medieinnovation og medieudvikling, og så er jeg lige startet på organisation og forretningsforståelse i dag. Så den ny underviser og ny... Anywho, jeg kom hjem, og jeg skændte mig seriøst hjem, fordi at på snor ringede, at de var her med en pakke til mig. Og så sagde jeg, at de bare skulle stille den, og så troede jeg, at de havde stillet den neden for døren, der var alle går ind. Men de kunne bare komme ind, det vidste jeg ikke, så de havde bare stillet den for min dør. Så jeg havde seriøst ikke ud at skynde mig så meget. Men det er min loungestol. Jeg har købt en loungestol til min stue. Det er sådan en af de sidste ting, jeg mangler. Til min lejlighed, faktisk. Lige nu kan man jo ikke sidde mere end 2 mennesker. Man kan også sidde 3 sofaer, men vi gider ikke sidde 3 på række. Det er ikke så vigtigt. Så nu skal vi tage samle en stol. Den er seriøst så smuk. Jeg har fundet ud af, at man også kan få... Jeg kan ikke se mig. At man også kan få den i spisebordstol. Og jeg gad sikkert have min spisebordstol også, men jeg har jo lige købt min spisebordstol og brugt 2 uger på at samle dem, fordi jeg fik spændt. Please samle sig selv. Vi speeder det op. Tænk, hvor dejligt nemt for jer. I slipper for det her. Vi kan bare se det endelige resultat om 2 sekunder. Der skete noget... Rimelig irriterende. Jeg har egentlig sådan fået den samlet, pretty much. Jeg skulle til at skrue de her i, og den skruetrækker, jeg har, kun sådan her mini-skruetrækker. Den kan ikke lunde ned, så det er lidt træls. Jeg skal hen og købe en almindelig sådan lang skruetrækker. Det er bare fordi, jeg fik bare min far, sådan havde sådan en mini en. Men det gider jeg simpelthen ikke lige nu, fordi jeg skal til at se nogle forelæsning, fordi vores nye fag, eller vores nye underviser, kører sådan noget flipped classroom, hvor vi skal læse rigtig meget hjemmefra, og så skal vi også se forelæsningerne på video hjemmefra, og så arbejder vi med det. I skolen. Jeg har været frokost, for jeg har ikke spist noget i dag, og jeg er klokken 1. Jeg synes, jeg er lidt dårlig til at handle. Ej, jeg gad godt at rugbrød, men jeg synes ikke taget rugbrød op fra fryseren. Jeg har faktisk knækbrød, jeg godt kunne spise. Det tager vi lige op, for jeg tager kun 1/2 rugbrød op ad gangen, for jeg kan ikke nå at spise mere. Og så skal jeg have, nu ved jeg præcis, hvad jeg skal have. Nogen synes måske, det er nasty. Jeg synes, det er det lækreste. Verdens bedste løbestak, og det... Det er det. Og så har jeg købt godt knækbrød. Okay, jeg har fået lavet min frokost, og det ser ikke så lækkert ud, men det er sygt lækkert. Ej, nu ved jeg, hvad jeg glemt. Flagesalt. Jeg er næsten ikke engang lyst til at vise det, fordi det ser nasty ud, men det er lige, hvad jeg havde lyst til. 2 knækbrød. Nu har jeg godt nok spist et halvdelen af det ene. Med dåseløbesteg og en fiskefrikadelle. Og saftevand. Altså vil jeg se. Jeg vil lige se et eller andet sjovt. Jeg vil se noget YouTube eller et afsnit af Paradise. Det er fordi, at jeg har ikke set Paradise i 1000 år. Nu har jeg bestemt mig for, at jeg vil se Paradise i år, så jeg følger med. Jeg ved ikke, om der er kommet nyt afsnit op endnu, egentlig. Så det vil jeg lige se nu, inden jeg ser de der forelæsninger. Og så kommer Natasha faktisk senere i dag, omkring klokken 4:30 eller sådan noget, tror jeg. Så det er hyggeligt, hun spurgte lige, fordi hun spurgte også i sidste uge, om hun må komme og se mit hood. Men der havde jeg sådan sagt ret travlt med eksamen, så... Og skal I lige se noget så cute. I går, der hedder Astrid Christian 2M. Mine venner fra min... I kender godt Astrid i hvert fald. Christian har jeg nok ikke set. Måske de så min studenterkørsels vlog. Men dem havde jeg over i går til aftensmad, fordi de er også flyttet til København. Og det var så hyggeligt. Altså sådan så rart bare at se nogen, man sådan kendt. Og så havde de en indflyttergave med, og det var så cute. Smukkeste vase. Det er sådan, når man stiller den et sted, så ligner det bare, at den har stået her altid. Fordi den passer så godt ind. De har købt den i bane. Et eller andet mærke. Men den kan i hvert fald købes i bane. Jeg synes bare, den var så flot. Men jeg havde ikke regnet med andet, fordi Astrid, hun har så god stil. Jeg faldt i søvn, og det var så tiltrængt. Jeg kunne godt sove en time tidlig, tror jeg. Så jeg fik 3 timer søvn i nat. Nu kommer Natasha lige om lidt. Jeg tror faktisk, hun er i metroen nærmest. Nu løber der en tårer. Jo, jeg skal søge, så jeg har fikset min negl. Den i midten er flækket af. Okay, hej hej. Ja, prøv lige at gå ind foran. Hvor?
cute. Okay, nu er hun her. Der er aldrig nogen, der kan finde det. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, jeg vidste det. Ej, ej, ej. Hyggeligt allerede. Synes du? Ja, tak gjorde det. Hej. Du, det er så dit hjem. Jeg vidste, at det ville se sådan her ud. Lige præcis. Det vidste jeg. Men jeg ruder lidt, fordi jeg skal nu det sidde der. Ja, jeg kender. Ej, man kan ikke se sig selv. Nej, det er fordi, jeg er kommet til at tage den hjem. Yeah! Ej, jeg ligner en pukkelryg. Yeah! Nej, det gør ikke. Nej, det er bare min jakke, der er forkert på den. Det, der er sket, det er, at jeg er kommet hjem til KH nu, og det, der skal ske, det er, at jeg skal smage den berømte Fisk & Coffee Conversations. Så jeg er meget spændt på det her. Indtil videre er processen, at hun har lavet noget slatter op i en kop. Tænk, hvis du bliver skuffet. Hvorfor er det så overeksponeret, Dorte? Synes. Ej, fuck, hvor lækker tom københavner stænger i sin poser. Nej, tak. Nej, så vil du gerne få en senere. Ja, jeg vil gerne have en senere. Jeg sætter mig lige her. Nå, men det jeg gerne vil sige, det er, at hvis nogen omme bag skærmen kunne have en forestilling om, hvordan KH eventuelt bor, det har I har set hendes hjem. Men hun bor fuldstændig, som man tror, når man kan huske hendes gamle værelse. Det vil jeg bare sige. Synes du, det ligner mit værelse? Nej, men det er bare samme stil med det her. Hun er meget den her farve, og så er hun meget sådan stilren-agtig. Ej, det er godt, hun siger. Ja, det er et rigtig stort kompliment for hende. Tænk på, for nogen vil det være et diss. Tror du? Ja. Folk, der er sådan lidt spacey, de vil gerne have farver og glamour. Inden jeg kom herhen, så I kender ikke til min dag, fordi jeg er lige kommet, og jeg er først kommet nu. Det, jeg har lavet, det er, at jeg har redigeret lidt. Så har jeg været... Jeg laver også YouTube, hvis I ikke vidste det. Så har jeg... Tænk så første gang, jeg sidder. Ej, ja, jeg hedder Dosemites. Jeg har været på en lille bitte shoppetur, fordi at det havde lige lyst til. Kender I de dage, hvor man bare lige har brug for at kigge i nogle butikker? Så har jeg først været søsterne Grene, og hvis man kender mig og ser min vlog, så ved man, at jeg er sådan en hyggeåse. Og jeg kan godt lide stearinlys, så jeg har været inde og købe helt basic cream white stearinlys. Jeg kan ikke lide dem, der er helt hvide, de er ikke så hyggelige. Og udover det, når vi er inde på hyggeemnet, så var jeg simpelthen i Silvan for at købe søm, fordi jeg synes tit, man står derhjemme og mangler søm. Og så fandt jeg den her, som er en lyskæde, den kostede 140 kroner, og den er til stikkontakt, jeg hader batterilyskæder, de er ikke særlig sjove. Ej, jeg kan bedst i batterilyskæder. Hvorfor? Fordi så kan du være med overalt, og du er ikke afhængig af en stikkontakt. Jeg synes bare, det er træls, så begynder en batteri at blive sløvt, og så går den ud, og så skal jeg til at købe nye batterier. Og det, jeg så kom derind for, det var at købe søm. Ej, næh. Og nu har hun lavet en Fisk & Coffee Ice Coffee. Skal jeg lige have taste test? Ja. Jeg laver taste test til jer derude. Og så får I min real... Reaction. Vi rører lige, drenge. God. Synes du? Den er god. Ja, den er rigtig god. Godt. Ej, den er rigtig god. Den er faktisk, den skal bare blive lidt koldere først. Ja, det er fordi, den er kun kold heroppe. Må jeg lige få et billede af dem? Man skal... Og jeg har drukket meget. Det er lige meget. Man skal jo passe sin gram. Hej hej. Tak for i dag. Okay, nu har vi lige bestemt os for, at vi kører i Bilka. Vi kører derop. Fordi at jeg så både har en skotrækker, og vi skal have noget aftensmad, vi skal have suppe. Og så tænkte vi, at vi lige vil kigge efter altanmøbler. Fordi at jeg mangler virkelig altanmøbler. Jeg gad så godt have det, men jeg er ikke sikker på, at jeg kan have det bag min bil. Men nu kan vi op og kigge, om de overhovedet har noget, jeg vil have. Vi er kommet i Bilka. Ej, er du bange? KH, hun er sådan en bange type. Ej, og jeg skal vise, hvad hun sagde, hun skulle have lige før. Lige på grund af det der, for det grimme at sige. Hun skal den her på til juleaften. Nu siger jeg lige, du kunne finde sådan en grimme. Hun skal den her på. Flyt. Nu skal hun ud af dansk. Nej. Lad. Nej, jeg er herovre. Vi skal derovre. Vi slås altid om at få venstre side. Ej, jeg ser hvid ud. Det er fordi, jeg er brown. Okay, vi går videre. Vi skal have noget suppe. De er lige dig i farven. De ser så dejlige ud. Prøv lige at se dem her. Dem her tror jeg vil have. Men de er helt sikkert for lange til mig. Ej, tror du, de er for lange til mig? Men du kan holde dem irriterende. Nå, smart. 149. Dem vil jeg have. Hvad størrelse er det? Er det ikke for stor? Mors. Okay, der findes ikke mindre. Men de er virkelig flotte. Vi kom ud i bilen. Og nu skal I se, hvad vi har købt til hjemmeturen, for der er vildt langt hjem. Dem her. White tea and passion fruit. Og de lyder lækre, og nu laver vi taste test. Det koster 5 kroner. Skal man ryste den? Det tror jeg ikke. Ej, de dufter. 3, 2, 1. God. Godt god. Den kan godt have lidt mere smag. Ja, men den er meget speciel i smagen. Man har ikke smagt noget, der minder om. Så jeg giver den 10 ud af 10, aka 9 ud af 10. Jeg har købt lakseruller. Det er lakseruller. De er træls at spise, er de ikke? Ej, altså, jeg ligner ikke mig selv i dag. Nej, men det er kun en selv, der kan se det. Synes du, jeg ligner mig selv? Der er lidt Thomas Blackman over dig. Så er vi kommet hjem. Og vi har fået lavet, okay nu kan jeg godt se, det er fint nok med kødbollerne, men en hel pose kødboller. Og melboller. Og melboller. Ej, pænt, dit hår sådan der. Er det? Ja. Pretty. Så det skal vi til at spise nu, og så skal vi se et eller andet. Vi håber, der kommer YouTube. Og vi gad godt, der var kommet Paradise. Ja. Yeah. Se, hvor hyggeligt lige her. Se, hvor der har grineflip. Dorte har lige været ved at dø af grin. Den sjoveste story, jeg har set. No. Ja, ellers så bare tryk tilbage. Vi sidder lige og ser Natasha Vind. Jeg har nemlig lagt en ny video op.
Ikke endnu helt. Hvad laver du? Jeg sætter den der video der. Nå. Jeg har bare ondt i min krop. Også mig? Super. Okay, så ser vi, hvordan man kommer hen. Det er lettere end... Men så skal du gøre noget med mig. Hvad? Så skal du være der, mens jeg tanker min bil. Okay. Fordi det tør jeg nemlig ikke selv om aftenen. Okay. Tænk, du får mig til det. Ja, men du sov klokken 4 i nat. Jeg virker som en kust på det her klip. Nej. Okay, jeg kan godt. Ej, ved du? Ja. Hvor kan jeg tanke overhovedet på vej derhen? Hvor lang tid står der, det tager? 16 minutter. Klokken den er faktisk blevet virkelig mange. Jeg tror, den er 11 eller sådan noget. Som I nok så, jeg tror, jeg fik det filmet, så kørte jeg lige Natasha ind til Nørreport, fordi der var lorte vejr. Sødt af mig, fordi det var ikke sjovt at komme hjem igen, fordi jeg kan ikke se noget, når der er mørkt, det regner og sådan noget. Jeg glemte fuldstændig at købe en skruetrækker, da vi var i Bilka, det er så dumt. Men jeg har alligevel sat stolen op, det er bare at sidde der ikke skruet fast, så man skal ikke lige sidde på den. Men jeg blev mega meget tvivl om jeg synes, det er pænt. Det bliver for meget, men jeg mangler en ekstra plads. I siger for at se. Men stolen er smuk. Jeg ved bare ikke, om den er smuk der. Okay, her får jeg lige et view. Her kommer man fra gangen, og så mit spisebord her, der er lige sat min vase op. Og så kigger man ned i stuen. Den passer jo perfekt til min spisebordstol, men jeg ved ikke. Hvad synes I? Når de her ruller fra, så kommer den sådan lidt længere ud, fordi mine gardiner, de tager jo lige lidt af pladsen der. Så den kommer lidt længere ud, sådan, så det ser mere sådan her ud, når der er ruller fra. Jeg ved ikke, hvad jeg synes. Det er lidt svært. Fordi den er virkelig, virkelig flot. Altså, jeg synes, det er den smukkeste lounge stol. Den er fra Ellers, har jeg overhovedet fortalt det? Den er i hvert fald fra Ellers, og den hedder Jessie, men den er udsolgt lige nu, har jeg set. Men spisebordstolen kan man stadig få derind. Men J-E-S-S-I. Klokken er mange. Jeg skal læse kapitel til i morgen. Jeg skal i bad. Jeg kan godt redigere den her video. Det var sygt dejligt at vlogge igen. Man skal lige sådan vende sig til det, selvom der seriøst kun er gået. Det er jo ikke lang tid, men det er lang tid i forhold til, at det seneste år har sådan vlogget hver anden dag. Jeg håber, I forstår, at nu går jeg i skole, og der var lige eksamen og sådan noget. Og jeg også har rigtig meget brug for også at slappe af en gang imellem. Bare sådan koble helt af og lave ingenting, sådan film på og bare ikke tænke på noget, selvom at jeg har en hel masse, jeg burde lave. Det er bare vigtigt for mig, at jeg også prioriterer det. Hvis I har siddet med hertil, så gå ned og skriv. Faktisk gå ned og skriv, om I synes, stolen er pæn her, eller om stolen ikke er pæn her. Jeg synes, stolen i sig selv er smuk. Spørgsmålet er, om den er smuk her. Let me know. Så håber jeg, at jeg cleaner video, og jeg har det rigtig, rigtig godt. Og ses bare i min næste video. Hej.